Mandagens indkøb kommer her. Det kan være, du får lidt inspiration til, hvad du kan købe af rene og kemifri produkter, som jeg altid selv køber. Så er der æg. Jeg har købt ind i Rema i dag. Så alt det her, det er fra Rema. Og så er der spinat. Og spinat til min spinatpandekager. Jeg skal lave i morgen, tænker jeg. Så lækkert. Økologisk asperg. Det går til salatbøger og til salater. Og også til spinatpandekagerne der som fyld. Røget laks. Dansk. Du skal altid gå efter dansk eller færøsk laks eller ørred. Du skal altid gå efter dansk eller færøsk laks. Ørred, der kan du også gå efter det danske. Det vil jeg putte i min spinatpandekage på et tidspunkt og se, hvordan det smager sammen med avocado og grøntsager. Det bliver spændende. Så der er valnødder. Valnødder er også hjernemad. Der er gode omega-3 fedtsyre i og en god fedtprotein, en god fedtkilde. Også protein selvfølgelig. Så er der kokosmælk til min chiagrød, som altid, og til hvad jeg nu ellers finder på. Og sådan fem af dem. Det er fast vare nede i Rema, den her kokosmælk. Fem af dem var det. Så dansk vand, naturlig mineralvand. Så tre af dem, de små. Og så rød peberfrugt. Det kan jeg rigtig godt lide til bøgerne, jeg laver, salatbøgerne. Og til spinatpandekagerne. Det er altså noget, jeg spiser rigtig meget af. Dejligt sundt. Så var der en stor dansk vand også. Den skal bare lige i fryseren i et stykke tid, og så er den klar til at blive drukket. Og nyt af mig. Og så er der en agurk. Og så er der friske koriander her. Jeg elsker dem. De er friske fra i dag af, så der er to bunter af dem. Så skal jeg prøve noget nyt i dag. Noget basilikum, jeg fik nede. Jeg kan fik købt nede hos grønlænderne her. Det dufter virkelig godt, så nu vil jeg prøve at se, hvordan det smager i noget af det mad, jeg skal lave. Jeg skal nok give en update på, hvordan det smager det her. Jeg kan ikke huske, hvad det hed. Sådan en anden form for frisk basilikum, men ikke den, jeg normalt plejer at købe. Så jeg er lidt spændt på den, hvordan den bliver, hvordan den smager. For at se flere af mine videoer, så abonner gerne på kanalen. Jeg laver jo daglige videoer. Og der er også mange kemifri produktvideoer her på min kanal, men du kan se dem her i playlisten, der kommer her på skærmen. Så kan du lige se den, efter du har set den her video her. Og læs mere ind på ninasjensuniversitet.dk. Der er mange flere kemifri produkter derinde, og alle mulige oplysninger derinde fra mig af.